lige her fra november 2011 fået en ny baneejer på banen. Og der er nogle rigtig spændende projekter i gang, blandt andet en gennemgribende renovering af banen, som gør den endnu bedre, end den har været kendt for de senere år her. Så det ser vi meget frem til. Vi har nu fået tilført noget kompetence via vores nye baneejer på golfbanen, som tidligere har drevet en racerbane i området. På den måde så har vi fået en virkelig god mulighed for at kunne lave nogle store events også. Så store grupper er meget velkommen på Banesgård, og vi skræddersyrer selvfølgelig et rigtig godt tilbud til de store grupper også. Som et nyt tiltag til sæsonen 2012, så har vi også en lille ekstra konkurrence, når man besøger Banesgård Golfkors. Og det er, at hvis man laver hole in one på vej rundt på den dejlige bane, jamen, så har man chancen for at vinde to flybilletter til en valgfri destination med Kemper og Stirling. Banesgårds Golfklub er ikke mindst kendt for sine gode slagtilbud, der har skaffet rigtig mange gæster til banen ved Flensborg Fjord. Tilbudene fortsætter også efter, at banen har fået ny ejer. Det samme gør de specielle undervisningstilbud. Vi har Danmarks billigste miniferie på Banesgård Golfkors, hvor vi tilbyder overnatning på Hotel Das Norden, som ligger lige over grænsen, og så spiller man til en golfrunde på vidunderlige Banesgård Golfkors, hvor vi har udsigt ud over Flensborg Fjord fra 16 af de 18 huller, så vi har en ret unik natur, hvad det angår, som man kun finder det ene sted i Danmark. Vi har også golfskoler, som vi efterhånden er blevet kendt for gennem de senere år, hvor vi har dejlig undervisning tre dage om tre formiddage, og så spiller vi på banen efterfølgende. Det laver vi også i samarbejde med Hotel Das Norden, så man bor ned over grænsen. Man har mulighed for at komme i spaget efter runderne og efter undervisningen. Så det er der rigtig mange, der har nydt de senere år, og også forhåbentlig kommer til det i det kommende år.